Nå, Christian, nu skal vi til en meget kompliceret sag. Eller det vil sige, den er faktisk meget, meget simpel. Ja. Men netop fordi den er så simpel, så er den gået hen og blevet en lille smule kompliceret. Det drejer sig om partilederdebatter i Folketinget. Siger det der noget? Ikke det fjerneste. Nej. Jo, okay. Jeg har hørt lidt om det. Altså, det er sådan, at i England, der har man sådan nogle partilederdebatter en gang om ugen. Ja. Så går bølgerne højt, og det er noget, der virkelig trækker folk til. Det er skide fedt. Det er skide fedt for demokratiet, ikke? Fordi så føler man lige, der er de største duellanter, de står så lige der og får snakket lidt. Og det har man så snakket om at indføre i det danske Folketing. At alle partiledere skal mødes en gang om måneden, og så duellere på ord. Det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Ja. Og hvem kan have noget imod det, tænker man så. Og det er der heller ikke nogen, der har. Alle vil rigtig gerne være med til det her. Der er bare lige det, at Lars Løkke, han gider ikke. Han er blevet sur. Nå. Han gider ikke partilederdebatter overhovedet. Det var da ærgerligt. Det er fordi, det er gået op for ham, at Helle Thorning har mere travlt end ham. Og hun får så lov til at bestemme, hvilke datoer de her partilederdebatter skal foregå. Og det gider han på ingen måde at finde sig i. Vi har prøvet at få fat i Lars Løkke. Han vil ikke tale med os. Og det er ikke kun os, han ikke vil tale med. Der er masser af journalister, der har prøvet at få fat i ham. Men primært også? Nej, der er masser, der har. Nå, okay, ja. Men Bertel Haarder, han udtaler sig så gerne for... Han er en fin fyr, ham Bertel Haarder. Ja, det er han. Og han vil gerne udtale sig på Lars Løkkes vegne. Og det har han gjort. Og han har sagt, oppositionslederen vil ikke lade sig diktere af statsministerens kalender. Og Bertel Haarder, du er med her på telefonen nu, og kan du fortælle os, hvorfor er Lars Løkke så skide sur? Jeg ved ikke, om han er sur, men hvis det skal være sådan, at der kan være debat i spørgetiden, når statsministeren kan, men hvis Lars Løkke ikke kan, så må der slet ikke være nogen med fra Venstre. Så er det, han synes, at det er ulige. Og det er jo heller ikke sådan, det er i det britiske underhus, fordi der foregår det, når både premierministeren og oppositionslederen kan være der. Jeg forstår ikke lige, Bertel. Altså, det er jo fordi, at han ikke vil lade sig diktere af statsministerens kalender. Han har sagt, det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Eller det har du sagt for ham? Ja, det har du sagt for ham, for det vil han ikke engang selv sige. Så han er jo, han er jo lidt sur. Det ulige består i, at der er jo masser af gange, hvor statsministeren ikke kan, og så bliver det bare aflyst. Jo, men det er jo statsministeren. Hvis Lars Løkke ikke kan, så kører det, men uden ham og uden Venstre. Og det er jo ikke helt rimeligt. Men er det svært at finde sådan en altså, det er en gang om måneden, er det svært at møde op til en dato for Lars Løkke? Sådan. Tror du? En oplagt løsning er jo at prøve det nogle gange, hvor vi er sikre på, at begge kan komme. Men jeg vil lige understrege, at det er altså ikke kun Lars Løkke. Det er for eksempel også Liberal Alliance, der har det samme synspunkt. Jeg tror også, de konservative har det synspunkt. Jo, men er det ikke, altså grunden til, at Liberal Alliance har det synspunkt, er det ikke fordi, de ikke er helt klar over, hvad det er for en politik, de egentlig skal føre sådan ud over det økonomiske? Absolut ikke. Det skulle jeg helst at sige. Nå, okay. Du taler også på vegne af... Han kan svare for sig selv. Okay. Men Bertel, det er jo sådan, at her i programmet, der vil vi gerne være en lille smule løsningsorienteret. Meget gerne. Og hvis det nu er sådan, at vi kan stille nogle krav til Helle Thorning på Lars Løkkes vegne, som hun kan gå med på, så vi kan få afholdt de her partilederdebatter, fordi det er jo vigtigt for demokratiet. Vil du ikke give mig ret i det? Jo, nu har vi jo altså klaret os i 160 år uden den slags debatter i Folketinget, så det går jo nok et par år endnu. Jo, det kan godt blive lidt... Altså, vi kan Bertel, vi skal bare lige huske på, vi kan altid gøre det lidt bedre. Bare lige det bedre, Bertel. Det vil du også gerne være med til, det ved vi. Det skal altid blive lidt bedre hele tiden. Ja, og det var jo også derfor, vi i præsidiet har ønsket, at der kunne blive sådan nogle debatter. Ja, men vi Bertel, synes altså... vi skal have løsningerne frem her. Og vi tænkte, tror du, Lars vil være med, hvis vi aftaler, at Helle for eksempel har kage med hver gang? Det var sgu en god idé, Rasmus. Ja, det var rigtig god. Altså, det ville uden tvivl friste ham. Ja. Det er helt sikkert. Men vil det være nok? Det er sjovt, det havde jeg også på fornemmelsen, Bertel. Men vil det være nok? Jeg er ikke sikker på, at det er nok, fordi Lars Løkke er jo en meget dreven politiker, og det vil sige, hvis man først giver ham kage, så bliver han jo sulten efter mere. Ja. Og det er derfor, at vi også har tænkt os at foreslå... Det er derfor, vi også har tænkt os at foreslå, at Helle også lader være med at tage de der højhælede sko på, som vi også ved, han har et problem med. Ja, men på den anden side, nu har hun fået lavet skrivebordet om, sådan så hun kan sidde ved sit skrivebord med benene over kors og samtidig have stiletter på. Den havde du øvet dig på, den der, Bertel. Så synes jeg, hun skal have lov at gå i stiletter. Godt. Skal vi så ikke sige... Og det har Lars Løkke heller ikke det mindste imod. Han kan så også gøre det jo.
Men vi har et... Det kunne han ikke drømme om. Nej, det er klart. Hvad hedder Men det kunne du. Bertel, Okay. hvis vi nu siger, at Lars også får det sidste ord til de her debatter, tror du så, han vil være tilfreds og dukke op til de her partilederdebatter? Ja, det vil jo kræve en ændring af forretningsordenen, fordi det er jo sådan, at det er altid ministerne, der får det sidste ord. Ja. Så det vil kræve store overvejelser i præsidiet. Okay. Men det var der selvfølgelig en mulighed. Men jeg synes, den enkelte løsning var jo at prøve det af et par gange og se, om det overhovedet er noget værd. Okay. Men Bertel, nu kontakter vi lige Helle Thorning, og så hvis du lige går til Lars med de her krav, kalder vi det, som er, vi siger, at Helle, hun skal bage hver gang. Helle skal lade Helle blive hjemme. Altså de høje Helle. Det er måske ikke så vigtigt, hvis det der rundbord der og så videre. Men okay. Nej, det er ikke noget krav, hun skal det. Nej, okay. Det er ikke noget krav. Men altså, det med kagen er ikke nok. Hun må ryste op med noget mere. Ja, og selvfølgelig skal Lars også have det sidste ord, og så får han selvfølgelig lov at bestemme datorerne. Hvis vi nu går til Helle Thorning med det, vil du så ikke lige spørge Lars, om det også er i orden med ham? Jo, hvis I kan få hende med til det, så går jeg til Lars og prøver at få ham med til. Skide godt. Det sørger vi for. Vi skriver et brev til statsministeren med det samme. Tak for det, Bertel. Det er godt. I skal bare ikke hilse fra mig. Må vi ikke nævne dig i brevet? Nej, jeg tror, I skal køre det på jeres egen vegne. Det er bare, der er lige det mere pondus, når du er med. Det havde vi egentlig lige regnet med. Jo, men jeg er jo sådan en mellemmand, som skal være helt usynlig. Okay. Altså, jeg prøver bare at skabe forlig. Men det prøver vi også. Men uden at jeg selv spiller en rolle. Ja. Det, okay, vi gør dig rolleløs så, Bertel. Sådan gør man, når man er forligsmand. Tak for det, Bertel. Tak for tippet. Ha' det godt, og god søndag. Selv tak. Lige måde.